Jeg sidder her med Brygge, som er 16 uger gammel og har haft en frygtelig masse legetøj. Og det her legetøj, det er jo meget med til at skabe en hel masse adrenalin inde i hunden. Hun har også en masse adrenalin inde i sig nu. Du ved, at hun ryster, det er jo ikke, fordi hun fryser overhovedet ikke. Hun har også et godt lille tæppe på her. Men det her med legetøj, prøv at høre, jeg har sagt det 1000 gange. Alle de der butikker der, de der store butikker og kæder og jeg ved ikke hvad, 95% af alle de ting, 90%, det er legetøj, trækkeleje og alt muligt andet. Prøv at høre, nu er jeg i gang med at træne det her ud af hende. Det vil sige, at sådan en bold her, den skal altså ikke have nogen værdi. Til gengæld, hvis den ikke skal have værdi, så er der noget andet, der skal have værdi. Og så kan du sige, ja, men min hund, den hygger sig med en bold. Og den, den har jeg fornuftigt. Ved du hvad, det gør junkien også. Han hygger sig også med metadon og speed og hvad fanden det ellers tager. Og alkoholikeren hygger sig også med bajer og alkohol. Selvfølgelig gør de det. Ej, de har en fest, de har det da godt. Ja, det har hunden også. Men det går hen og bliver stress. Og det går hen og bliver noget lort. Så prøv at her. Nu er jeg nødt til at arbejde det her ud. Hun er 16 uger gammel. Det vil sige, hun har kørt det i minimum 4 uger. Siden hun var 8 uger, så det er 8 uger, ikke? Så nu træner jeg det ud. Det er jo ikke fordi, at det er, at hun har jo leget med det. Også med bold og alle de her ting. Brygge, sådan. Så det skal bare kunne betale sig. Ikke at gå efter det. Kan jeg se det? Det vil hun. Hun vil jo gerne. Det er jo ikke fordi, hun ikke vil. Men for ikke at tage den, så får hun altså noget andet. Altså en godbid. Og det skal kunne betale sig. Fordi alt det, der kommer ud af alt det her ruskelej og tage fat og bide her og det her, og så hiver jeg den anden ende og alt det her. Det har hun også haft gjort masser af. Nu får hun lov lige at snuse til det, hvad det er, så det ikke har nogen værdi, og hun snuser lige til bolden dernede. Det må hun også gerne. Det eneste, hun ikke må i hele verden, det er bide i det. Og lige så snart hun er færdig med det, altså hun scanner det lige nu og læser avisen og siger, hvad fanden er det lige, det har, og bla bla, det er noget, man kan bide i det og alt muligt andet. Hun gør det så ikke. Jeg giver hende så den her godbid i stedet for. Og det her, kan I godt se, kan I huske den sidste video, jeg lavede med hende, at det her bevægelse, kan I godt se, den har ikke den samme værdi mere, fordi nu har vi gået og trænet lidt. Brygge. Sådan der. Nu får hun lige en godbid, bare for det, at den er der. Kan I se? Sådan der. Hvad har størst værdi? Bolden eller en godbid? Vi er overhovedet ikke færdige med hende, med hensyn til at træne alle de her ting ud. Så siger hun, jeg vil da gerne have den der. Godbid, nu har hun fundet ud af, at der er tasken her. Vi er slet ikke færdige med det. Vi er i gang. Kan I se, jeg smider den. Og den ligger stille, og ikke en del af det. Så skulle jeg jo forhåbentlig gerne kunne kalde på hende og sige, at Brygge, ja, sådan der. At det her har altså en større værdi, så hun skal kunne fravælge det. Og det betyder også, at når jeg egentlig går her og lader den der bold være, eller ikke lader den være, tager den med mig. Nu tager jeg lige snoren med her. Tager lige snoren på. Så går jeg lidt rundt med hende. Brygge, kom plads. Kom. Kan I se her? Det skal kunne betale sig for hende ikke at løbe efter den, når vi gør det her. Kom, skat. Ja. Brygge, kom. Ja. Det var godt. Sådan der. Forbi bolden, ikke? Altså, væk fra bolden. Det kan betale sig at gå forbi bolden nu. Det er altså bare med til også at skabe roen i hunden. Det er med til at skabe fokus. Det er med til, at I får et forhold. Altså, hvad vil du helst have? Vil du have et forhold til din hund? Eller vil du have, at din hund har et forhold til en bold? Altså, dig eller bolden? Hvem skal have den største værdi? Jeg ved godt, at der er rigtig, rigtig mange, der træner med. Øj, så får den lige bolden som belønning. Prøv at høre her. Så er du altså ikke med at være en bold. Så har bolden større værdi, du har. Prøv at høre. God fornøjelse. Det er ikke det, jeg vil. Jeg vil gerne, at det kan betale sig for hunden at være sammen med os. Og ikke med alle mulige redskaber alene. Nej, det er noget, vi kan gøre sammen, hvis det skulle være. Ikke? Alting foregår sammen. Brygge, kom. Kom, skat. Ja, kom. Kom bare se her. Kaster vi bolden derhen. Hun kigger langt efter den. Kom, skat. Sådan der. Ja, ikke? Vil du have bolden, eller vil du have det her? Yes. Og det er faktisk det, jeg gerne vil. Og det er, at vi er i gang med at træne bold ud af. Vi er i gang med at træne jagten ud af. Og det er en jagthund. Det er en foxterrier for fanden. Altså, der er fuld knald på. Mus og rotter. Jeg skal slå jer ihjel. I skal dø, altså, når jeg bliver gammel nok i hvert fald. Og fint nok. Men vi skal bare have det her boldfiksering væk.
Og det kan man altså godt træne ud af sin hund, lige så stille og roligt. Det skal bare ikke have nogen værdi. Hov, tænkte hun så om, hey, det var noget med, at jeg skulle løbe efter den. Nå nej, det skulle jeg heller ikke. Og så er jeg nødt til at give hende et alternativ. Sådan der. Til, hvorfor fanden, hvis bolden ikke skal have værdi, så er jeg nødt til at finde noget, der er større, siger hun så. Det må så være mig. Så prøv at høre her. Det er bare det, vi også går og træner og laver. Og det er det, at jeg er i gang med at træne sammen med Brygge lige nu. Det er godt. 16 uger gammel. Så det er rigtig fedt. Ikke? Ja, det er godt skat. Det er hyggeligt. Ja, det var det. Så lad nu være med din bold og pind, ikke? Det har ikke? Du har ikke nogen værdi, så din værdi forsvinder. Sådan er det. Så ja, sådan der skat. Du kan se, vi kan sagtens få alt muligt samvær med hunden og lave fokusøvelser, hvor hun heller ikke skal tage de her, men kigge op på mig. Sådan der. Kan I se det? Så vi kan få alt muligt lige pludselig sammen med hunden. Hvis det er, at du ikke tager den nemme løsning og siger, ved du hvad, jeg sætter lige en DVD, og det hedder det ikke mere. Eller VHS, eller hvad det hedder. Jeg sætter lige en film på til børnene, så kan de sidde og være sammen med sig selv. Prøv at høre, så lad være at lave børn for fanden. Hvis ikke du gider være sammen med dem. Sådan der er det. Så god træning til jer andre. Så hygger vi sgu lidt videre. Os to her. Ja, det var godt skat. Tak.